Det er koldt i dag, men det er samtidig også en glædelig dag, fordi i dag der har vi selveste Jakob fra... Hvor var det nu, vi gjorde det der? Vi skal lige springe herover. Længere over. Fra packsteam.org. Og Jakob her, han har lavet rigtig mange gode ting. Og lige nu i dag, der er han sammen med os, Gribbanditterne. Og det er fantastisk, han har givet den gas. Det er der på en af de andre videoer. Allerede nu, hvor meget vi har kridtet. Det er ikke så nemt i dag, fordi det er frost, og der ligger salt over det meste. Vi kunne godt have været nogle flere, men det er super. Vi holder fanen højt, hvis man kan sige det sådan. Hey,